Når du tager afsted, vend dig ikke om. Der er ingen vej tilbage, hvorfra du kom. Alle deres remser, dem kan du udenad. Kender deres mistro og had. Ja, det er efterskolen. Nej, det er ikke andelsmejeriet, det er efterskolen. Michael, hvad er det, du gør? Drengestreger. Nej, du skal åbne munden, når du kysser. Ikke sådan. Hvem er du? Hvad fanden står du egentlig for? Lad os nu komme afsted. Et smukt lille snit der. Lad os komme til at skære af. Den her kommunist her. Vi synger goddag. Så er det godt, at du lå i skoven og spillede pikker og et blå i hovedet. Jeg så, der var lys på toilettet, så synes jeg, at forstanderen selv kunne se det. Bliv stående, jeg kommer ud til dig. Du virker jo lidt trist, Aske. Er der noget, du er ked af? Jeg får alle bare en gang imellem, når jeg lægger så meget hjem til min mor og min far. Jeg grib din idiot! Det var da mærkeligt. Hvem kan det være så sent? Okay. Du må klare dig selv nu, ikke? Altså, prøv om du ikke kan komme op i sengen, uden nogen bemærker det, ikke? Demokrati. Mener de, at jeg er smidt ud af skolen? Det får jeg nok aldrig lov til min far. Jo, hvis vi lister os ud en tidlig morgen, så kan vi da godt. Sådan. Du må være gal. Gå. Ved du, hvem det er, du taler til? Jeg er forstander. Her er det mig, der bestemmer.